mig og Amalie er jo ikke så gode til at holde taler og sådan noget. Så vi har valgt at lave en video til dig i stedet for. Sådan så du kan se, hvor meget alle elsker dig. Så her kommer den. Hej Anne, tillykke med fødselsdagen og tak for invitationen. Fik at vide, at jeg skulle sige nogle søde ting om dig, så for det første så er du sød at se på, så er du også rigtig sød og dejlig, og så har du rigtig store øjne også. Hej Anne, tillykke med fødselsdagen. Det er meget rart at gå i klasse med dig. Du er en rigtig skøn pige. Bedste pige i klassen. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med Anne. Velkommen i klubben. Hej, tillykke med fødselsdagen. Vi glæder os meget til at fejre dig. Og til din natmad. Ja, det var dejligt, pige. Ja. Fantastisk flot smil også. God klassekammerat. Flotte øjne. Hej Anne. Tillykke. Vi kendte dig i lang tid. Rigtig lang tid. Ja. Og du er sød og sjov. Du er stadig sød. Og smuk og klar. Og sjov igen. Du er rigtig dejlig, og vi er rigtig glade for, at vi har kendt dig i så lang tid. Ja, og det fortsætter. I rigtig lang tid. Hej Anne, tillykke med fødselsdagen. Jeg glæder mig meget til i aften. Det bliver pissefedt. And happy birthday, John. All right, that's it. Now, of course, something. And be good. And if you can't be good, be fucking careful. Hej Anne, du er sød, og jeg er glad for, at du er med i livet. Tillykke, du er meget sød, og jeg kan godt lide dig. Hej Anne! Tak fordi vi måtte komme til din dejlige fest. Du er så sød og dejlig, og vi kan altså rigtig godt lide dig. Hej Anne. Tak fordi jeg måtte komme i dag. Det er jeg meget glad for, og jeg har glædet mig rigtig meget. Jeg håber, du får en rigtig dejlig aften. Du er en skide god pige, og du er altid glad at smile. Du er en rigtig god fører. Hej Anne, tillykke med fødselsdagen. Jeg har glædet mig rigtig meget til at fejre dig. Og du er den bedste at have teori med. Du er rigtig sød og dejlig. Tillykke Henry. Du er rigtig sød og sjov og Dejlig pige. vi vil bare ønske tillykke. Kysser med mange drenge. Tillykke, Henry! Tillykke med din 18 år, og jeg vil bare sige, at du er en rigtig dejlig veninde, og du er en lille skøn trænemus og en lille hyggemus, og ja, kæmpe tillykke, og lad os nu få drengene. Hej Anne, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig god aften. Hej. Tillykke med fødselsdagen, Anne! Tillykke med fødselsdagen, Anne. Du er dejlig. Jeg håber, du får en rigtig god dag, og jeg glæder mig til at fejre det med dig. Og glæder mig til maden. Hej Anne, tillykke med fødselsdagen. Du er sød og dejlig. Og jeg håber, at du får en sindssygt fed aften med masser af sprut og glade tider. Hej Anne, tillykke med fødselsdagen. Du er rigtig sød. Jeg er rigtig godt lide dig, og du er smuk, og du er dejlig, og jeg har kendt dig i... Jeg har kendt dig i 2,5 år, og du er bare en ener. Og jeg er simpelthen glad for, at jeg må komme. Og hvor skal vi feste? Og hvor vi bare er gode til at feste sammen. Og det bliver vi ved med resten af året og resten af vores liv. Tillykke! Hey Anne, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en kanon aften. Fyr den af. Okay. Hej Anne. Hej. Hej igen. Vi elsker dig, Meget. fordi Du er dejlig og en rigtig god veninde. og du er smuk, Og du er der altid for os, når vi har brug for dig. og du er kærlig og hjælpsom I skolen. og uden for skolen. Og uden for skolen. Og du er god til at give råd til, hvad vi skal gøre, når vi ligesom ikke rigtig lige kan finde ud af det selv. Ja. Både i og uden for skolen. Mm-hmm. Og du er flittig, meget flittig. Og fornuftig. Fornuftig. Mere end andre. Nogle gange. Okay. Hej Anne. Tillykke med fødselsdagen, og ja, jeg glæder mig til at se dig, og jeg vil bare sige, at jeg er rigtig glad for dig, så vi ses. Kære Anne, tillykke med fødselsdagen. Hej Anne. Vi vil bare lige sige, at du er sådan rigtig sød, og du er... Vi er rigtig glade for at gå i klasse med dig, og vi er
at vi må komme til din fødselsdag. Og jeg tænker altid, den der I wanna boom bang bang with your body, den er sådan lidt partyagtig. Jeg tænker altid på dig, fordi du dansede den. Ja, det er du ikke. Så du er lidt party, sådan Hej! Tillykke med det, Anne. Hej Anne, din manmaker. Tillykke. Du skal snakke. Hej Anne, tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en rigtig dejlig aften med os. Vi glæder os rigtig meget til at fejre dig. Tillykke. Tillykke med fødselsdagen, Anne. Du er dejlig. Du er sød. Du er smuk. Jeg er glad for, at vi må komme til din fest. Hej Anne. Tillykke med fødselsdagen. Hej Anne. Du er dejlig, siger jeg til at sige. Hej AH, tillykke med fødselsdagen. Håber, det bliver en fed dag. Tillykke, Anne! Hej, Anne. Vi vil bare sige, at vi synes alle sammen, du er rigtig sød. Vi synes begge to, du er rigtig sød og rigtig god til rigtig mange ting. Tillykke, og vi er rigtig glade for, at vi måtte komme til din fødselsdag. Det er rigtig dejligt, og vi glæder os til Vi glæder os rigtig meget til. Det bliver nice. Jeg drikker stive. Anne, du er en super dejlig pige, så jeg håber, du får en rigtig god dag. Så tillykke. Hej Anne. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke. Vi er meget glade for, at vi måtte komme i dag. Ja, vi er glade for, at du går i vores klasse. Ja, For du giver gode kram. rigtig god kram. Rigtig god kram. Du er rigtig kærlig. Og du er der altid. Ja, Rigtig sjov også. og også Hej Anne. Du er rigtig sød, og du har rigtig styr på det der med fravær. Og så er du bare rigtig god til at passe på alle de glemte ting. Hej Anne. Vi har kendt hinanden i rigtig mange år, og du betyder rigtig meget for mig, så jeg vil bare lige sige tillykke med din fødselsdag. Hej Anne. Du er rigtig sød. Hej Anne, du er pisse nice. Jeg elsker dig. Og vi elsker dig. Jeg elsker dig. Vi elsker dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig! Vi elsker dig! Jeg elsker dig! Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. I heart you. Jeg elsker dig! Vi siger, vi elsker dig. dig. Anne, jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig! Jeg elsker dig! Jeg elsker dig. Nej, hvad? Sig det igen. Jeg elsker dig, Anne. vi elsker dig. Jeg elsker dig, Anne. Og ikke nu. Sig det. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig, Anne. Anne, jeg elsker dig. Jeg elsker dig bare. En gang til. Igen. Jeg elsker dig bare. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig, Anne. Og vi elsker dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig.